Denne spilleøvelse hedder det sorte hul, og træner er slået væk fra midten og dermed flytte modstanderen. I dette tilfælde ses det på en orange bane med orange bold. Man kan overføres til alle baner og boldtyper. Øvelsen går ud på at undgå det sorte hul, som undervejs i øvelsen kan blive større og større. I denne video er hullet vist med markeringslinjer, men du kan også tegne en cirkel med f.eks. kosten eller en catcher. Øvelsen kan laves som en samarbejdsøvelse, hvor man efter 10 i træk, uden den rammer det sorte hul, eller er ude for banen, stiger til næste niveau, hvor hullet så vokser. Modsat kan det også være en kamp mod hinanden til f.eks. 3 point, hvor der er point hver gang den anden rammer det sorte hul, og hvor hullet kan blive mindre eller større efter hver kamp.